den. Prøv at se, når man holder den. Hvad så alle sammen, og velkommen til dag. I dag der er vi i Olofstrøm, og vi skal sejle 22 km til Farsnappe. Nej, Gibenappe. Det er så ikke i dag, vi skal til Gibenappe. I dag der skal vi til... Jeg kan lige vise jer det her. Vi er sejlet ud her. Bum bum, og vi er på vej udenom den ø der. Det er den der. Så skal vi op her, og så skal vi gennem åløbet der. Og så skal vi hele vejen ned til Bogestad. Det er nemlig fordi, at vi er interesseret i at deltage i en konkurrence, hvem der har kørt lidt hurtigst mod nogle svenskere. Så der skal vi op og deltage, og det glæder vi os super meget til. Vi ses, når vi kommer frem. Noget med gæringen, den er god. Eskild, vi er på vej ind nu. Hvad laver du? Oj! Der var fedt. Oj! Oj! Er vi der, Batman? Ja, se, så er vi klar. Ja, lad os se, hvor det er. Skal jeg smide en stang i, Eskild? Nej. Færdigt det der. Skal jeg... Hvorfor står han der? Fuck min fod. Ej, jeg mener det. Jeg kan ikke rykke den. Den vejer 15 kilo. Jeg skal have den ud, jo. Hvorfor står der en anden? Der er bare går jeg så på land. Og nu fælder jeg. Jeg fælder et træ nu. Den falder ikke. Ja, man må ikke tage den på hovedet. Nej, det, man tager dem på hovedet. Ej, den fod her. 15 kilo vejer den lige nu. Fuck, den er tung. Ej, det er sådan... Det, jeg er siden... Tag skoen af. Ej, det kan jeg ikke. Falder foden af. Pas på den raband der. Øj, det står på et ben. Ja. Den er kun en ben, den der har ikke to ben. Jeg har ikke sejlet hårdt og sejlet kano alene. Ej, på tør. Det er også fordi, den ligger helt forkert i vandet, når der er så meget vægt op foran. Nej, nu er der jo så sten her. Den er jo ikke oppe på planen. Ja, du kan sagtens komme igennem det. Bare ikke lige der. Der er lidt load over det der. Der er fucking ikke noget load over det her. Det er jo lige godt med de røgstøvler der. Det kan de ordne. Skal vi smække hjul på den der? Så har vi fået mig og Eskild på hjul her. Og vi er lige ved at sætte Lukas og Lasses på hjul. Kom så bare. Det er den anden vej, vi skal vende. Ej, fuck, du er dum. Hvad fuck snakker du om? Hvor er du dum. Jeg vil sgu da køre den ind. Fuck, du idiot. Fuck, du er egentlig stærk. Jamen, det... Ja, bare sæt den der. Der må du ved at tage min tommelfinger af. Fuck, ja, det er medianen af kanonen. Fuck, det er godt. Det bliver jeg glad for, faktisk. Du tager den ind. De er glade. Men det gør de. For at den er sådan centreret, så skal man ikke gå og løfte så meget. Det skal spænde, som var der ikke en dag i morgen. Som var der ikke en dag i morgen. Ja. Så skal vi bare den vej der, så vi kommer ind i Raslingen. Og så skal vi ned til camp nummer 7. Vi er her nu. Vi er sejlet op til at gå den vej der. Så skal vi herned. 707. Her. Her, Lasse. Eskild. Så sådan nogle her spørgsmål, ikke? Det kan jeg bare ikke tage. Nej, jeg ved det godt. Prøv at se sådan en idiot, som spørger sådan noget her. Sådan noget, ikke? Så. Vil du sælge din sølvfælde på billedet for sig? Fuck nej, jeg vil ikke. Ej, noget drik. Det er drenge, ikke? Rimelig dringe. Nej. Hvad er der i den? Faktisk godt, ikke? Nej, det er bare vand. Vi er meget oppe her. Vi er i gang med at trække vores kano over 700 meter. Vi skal... Jeg ved ikke lige, hvor kortet er blevet af. Men Vi har kurs mod Farsnappe. ja, Det er øst på. vi rammer Farsnappe i morgen. Og så Gibenappe. Det er vi lige stopper her nu. Ja, vi stopper Farsnappe og Gibenappe i morgen ved en 16-17 tiden, spår jeg, at vi rammer det. Nu skal vi lige til... Baby, du. Vi skal til Raslingen, tror jeg det hedder. Det hedder den sø. Ja. Så
Og så fanger vi lige 15 fisk også. Vi skal have en outdoor counter på den video der. Ja, outdoor counter. Kan du redigere? Mig? Ja. Ej, jeg kender Emil Overpræn. Jeg kan ikke finde ud af at redigere nemlig. Det er lort der, skal vi ikke sejle igennem. Jo, det skal vi. Nej. Det er sådan... Ja! Jeg skal bare dukke hovedet lidt. Lidt, mand. Glem det. Det er jeg stolt af. Vi er lige kommet ud på den anden side af gåløbet her. Og vi er i gang med at padle afsted. Padle. Det skal du dreje. Prøv nu lige at se det vand her. Ja, det er virkelig, det er hvor dejligt. Ej, hvor er det lækkert. Der er vand over det hele. Wow. Kan man lige se GoPro ned i vandet? Er der... Kunne I se nogle fisk? Den kan jeg Så er vi ankommet på... Ja, det er faktisk vores yndlingsø. Jeg kalder den The Outdoor Ø. Ja. Man kommer hinanden ved, og der er sgu egentlig meget hyggeligt. Den er stor nok. Jeg tror, vi har 30 kvadratmeter. Du kan valse diameteren på en længde af 6 meter. Ja. Og så har jeg noget til overs. Ja. Vi holder lige pause her. Så skal han skære en pose op nu, fordi han skal pakke alle sine ting. Vi skal lige... Vi skal kroge nu, og så fanger jeg en havørred, der er så stor her. En havørred her i søen her. Det glæder jeg mig til at se. Jeg tror måske, vi fanger en mindre gede, og jeg håber det virkelig. Det kunne være fucking drenge. Ses! Vi har nu stået og fisket lidt. Vi smed en magnet på krogen. Og så har vi hævet de her dåser op her. Det ved jeg ikke, det var ren held. Der er nok nogle andre turister, der har tabt dem derude. Ja, det er fucking drenge. Vi har også hævet faktisk... Vi har også lige sådan en herop. Den er god til kur. Det ved jeg ikke lige, hvordan vi formod det. 5 12-plaks op af dem her. Ja. Dem har vi så allerede pakket ned nu. De ligger der. Det var en kraftig magnet. Det var sådan en alumagnet, vi havde. Hvor er det henne? Og Eskild, han har knækket sin line, så nu sidder han bare derude og fisker grønlænder-style. Nu binder han ikke bare et nyt blink på. Jeg ved det ikke, og vi fanger absolut ingenting. Hey. Jeg hader... Jamen, jeg skal nok sød og træde væk. Nej, for jeg gider ikke det der. Fordi lige om lidt har jeg flækket øjenbryn og læbe. Det ligger jo øjenbryn bare fordi... Hvad for noget? Sådan en der øjenbryn, når du trækker, så tror jeg nok, du flækker. Hallo, jeg er strips med. Vi kan bare stripse sammen. Det er dumt af nogen. Jeg har ikke fanget andet end bunden de sidste 20 minutter. Fuck, jeg håber, du rammer selv. Du kan ikke kaste ret langt. Jeg sidder fast nede med vores blik. Nej, jeg tager bare hensyn til dig. Nej, jo, vi er lige ravet på nogle sten, når vi skulle på land og sådan noget. Ja. Se nu udsigten. Se nu. Ja, den er så sjov. Prøv at se vores oppakning. Man kan godt se, hvad vi har prioriteret. Det er jo det, vi har med til 3 dage. Og så øl og musik og noget. Så vi slækker noget brændende og noget. Hvor meget signal er der på telefonen? Det er faktisk fint. Der er 8G. Pas på. Eskild. Ja, prøv at se her. Eskild har i gang med at fange bunden nu. Jo, det overvejede vi også, men det finder vi ud af. Vi har lige en time sejlads foran os til vores shelter, og så er det det. Du kan lige holde den her. Filmer? Ja, den filmer lige nu. Ja, det er fucking vildt. Ja, velkommen. Hvad vej filmer den? Jeg kan kun filme frem. Jepper? Yes. Velkommen til. Vi har lige været inde og holde et lille pitstop frokost her. Så vi har lige ryddet op i kanonen her. Der er fuldstændig lækkert her. Det er helt stort lækkert klar til en 1,5 times sejlads. Ellers alt i alt rigtig hyggeligt stop. Vi har haft lidt knas med at fange fisk, men vi har fået bid på bunden et par gange. Og jeg lige ved at miste armen der. Så der er egentlig skide flot, så nu er vi i gang med at folde stængerne sammen, og så skal vi ud og plane lige om lidt. Der er rigtig lækkert heroppe. Der er ikke... Altså, vi kommer ikke til at løbe ind i nogen. Det skal vi ikke være bange for. Sindssygt, der er lækkert. 30 kvadratmeter.
Gamer mode her. Men han bruger ikke. Vi har lige været ude og flække lidt brænde med fortænderne, så vi har noget varmt i tænder. Jeg har en bums i øret. Fuck, det er irriterende. Kan man se den? Nej, ellers tager vi den bare med øksen. Kan du ikke det? Please? Fordi du kan bare fjerne hele øret, tak. Nu er vi ude i en anden sø, hvor vi starter. Så siger du lige hej til kameradreng. Hej. Kan du lige sige hej til vores YouTube-video? Hej Peder. Nå, men skide godt fra hele mor, vi sejler videre. Ja. Det skal jeg gøre. Vi ses, hej. Så nu har jeg snakket nok med svinene her. Hvad skal vi? Hvis du skal lige sige, Hvad fanden var det, jeg har lige sagt, at vi har holdt kost og sådan noget. Du har sagt, at vi har holdt kost. Jamen, jeg fangede sådan en dåstun der. Jeg ved ikke, den lå lige i fars stang der. Men vi får en grøn. Hygge os. Jeg har jo UV-briller. Sådan nogle fiskebriller på. Det ved jeg ikke. Fuck, der er forskel. Men vi har lige en time sejlads foran os. Kommer her. Altså, hvordan stopper det lort her? Jeg ved heller ikke, hvor vi skal stoppe. Der. Kan I have det? Hej alle sammen og velkommen tilbage til den her YouTube-video. NG-snabelag. Jeg har tæt.dk. I skriver bare til ham, at det kommer faktisk ikke på fredag. Hvorfor? I skal bare betale så. Vi er sat i gang igen fra den lille ø derovre, hvor vi fangede 3 dåser fisk og lidt rugbrød og lidt classic. Nu skal vi ned her, og man kan se det her. Vi skal ned til den skov her, og så til venstre ind derned til Boger et eller andet. Fuck, hvis ikke der er nogen shelter den, eller Ja. det er noget optaget. Ja, men så sejler vi videre. Ja, hvad så hvis den er optaget? Ja, men så er det fint. Der er masser af shelter den vej. Men ja, så er vi fucked, ja. Så tager vi det til den tid. De to hernede, de er lidt nogle sløser nogle. De kan ikke følge med her på outdoor. Vi har oppakning. Vi har stængerne klar faktisk. Så hvis vi nu ser en stor haj springe, så fanger jeg den. Skal der ikke være mad på? Så vi ses vloggen. Dagens location. Hvor er vi lige nu? Vi er i... Ej, hvor er kortet? Det her. Det tror vi bliver glade for, hvis det regner. Vi er her nu. Kan den lige fokusere? Rigtig god location. Ja, fokusere det kan den sgu ikke. Ja, vi er i Borfalds Brygge. Vi sejlede hele vejen herovre fra Olofstrøm igennem, så vi trukket den over der. Og så er vi dernede. Og der er kort herovre. Er den god til at lave bål? Lidt. Man kan ikke være dårlig til at lave Lukas han laver ingenting som sædvanligt. Vi har parkeret slæderne hernede. Ligner lidt 2 Golf 7. Fint. Den ene har dynamisk. Det her vi skal overnatte. Vi skal lave noget bolle, vi skal lave noget pasta, noget ris. Lukas han skal ud et bad nu. Det er nok de sejeste underbukser jeg nogensinde har set i mit liv. Kan man zoome på det der? Nej. Så skulle du lige zoome ind på det. Så ses vloggen. Fucking bring i rød. Vi er nu pakket vores læggerunderlag ud, så de lige kan lægge os til seje ud. Eskilds pasta koger over nu. Det er meningen. Det synes jeg er for. Men det er faktisk meget smart, for så vandet det slukker ilden. Så... Ja. Jeg er ved at lave lidt herover også. Er der overhovedet varme på? Det er der. Godt. Fuck, det er drengerøv. Så jeg har fundet min stol ud. Der har fået lidt tun på sig. Hvordan fanden er der kommet tun på min stol? For helvede, det stinker af tun. Du næste har lavet tun. Hvorfor er der tun på min stol? Nej. Det koster 15 stykker klikmix. Hvor er det kan? Hvor du begynder at spise tunpasta. Ja, en time. Simpelthen for langsomt det der. Ej, nu hælder du hele bøtten i, Eskild. Nej. Ikke idiot.
Fuck, du har lavet meget pasta. Er det til os alle sammen? Hvor meget pasta tror du, jeg har lavet? Jeg behøver ikke at tro, jeg kan jo se det. Der er til mig og min frokost. Nå, det er også til i morgen, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Jeg lavede det, der var i posen. Har du 2 poser med? Ja. Okay. Jeg er fucking klar, altså. Hvad skal du nu? Du skal i vandet nu. Jamen, jeg skal lige sidde og komme mig en gang, og så skal jeg have en mad om lidt, tror jeg. En mad. En mad. Ja. En rundler. Jeg tror, vi signer ud nu. Lasses forsøg på ikke at bruge sin telefon, det er farligt. Ja, det synes jeg er fucking nederen i kan finde Det er Momse. Hvad fuck er det, hun skriver? Ja. Hun håber, vi har det godt. Ja, men så jeg hun håber, gerne have at... nogle billeder. Nej, men det får hun ikke, altså hvis det er uden telefon. Der er en kæmpe stor sten lige foran mig. Okay. Hej og velkommen til bloggen i dag. Nu er det jo så dag 13, og vi skal have vores første bad her. Jeg har åbenbart en svans med kameraet, som ikke taget bad. Yes, og vi er lidt... Jeg har været i vandet, og de andre turde ikke gå i vandet. Nu fik jeg dem overtalt til at gå i vandet. Det er dog... Jeg har været i vandet. Det er dog ligesom at være på Island, da vejret er rigtig varmt. Og ved du hvad? Vi kommer lidt for sent afsted i den danske sommer. Men det er faktisk ligesom de islandske søer. Vandet, det er bare... fucking varmt! Det er lækkert, ikke? Nej, ikke allerede op, drengen. Drenge. Hvor skal I hen? Hvorfor har Eskild ikke bukser på? Som I kan se, så er de bare super varme, de dampbad her. Super, yes, kom. Yes. Tak for det, blog. Vi ses til næste episode. Okay, man kan ikke se så meget, men vi er ved at gå død herude. Vi er på dag 78. 79. Jeg kan ikke tælle længere. Sommer og vintertid, så det er i dag, vi springer en dag over. Okay, vi ser, vi kan lige lidt. Ja. Vi har gang i bål nummer 18 for i aften. Vi fangede lige nogle fisk hurtigt, men nogle arbor og nogle geder, og så giver vi lige en hvidhaj op til sidst, så det er derfor, vi skal til at lave noget mad. ja, den ligger hernede. Man kan lige se halen på hvidhajen der. Vi har en bænk, stol. Vi er helt færdige efter at have fanget den hvidhaj. Men Jamen, der var ikke noget i, jo. sengene, de er gjort klar. Kan du fat? Jeg synes, det er fucking... Ej, men jeg mener det. Jeg synes, det er fucking irriterende. Er du ikke sød at tale os sammen? Hvad har du tænkt dig? Har du ikke lidt piger med? Kan I bare tage noget andet til? Ja. Tag det bare en Jeg har lidt, Per. Altså, vi... Ej, jeg går nok. Det gør du ikke, det der. Nej, vi vasker dem bare ned i vandet. Nej, vi gør ej. Jeg har toiletpapir lige her. Okay, så giv mig noget. Nej, Ja. nu har du lagt den der, så er det lige meget jo. Så er det Sygt. Kan man se noget her? Det kan man. Ej, det flimrer sgu lidt. Det er sgu lige meget. Ses alle sammen. Vi har lagt os i... Halla, min elskede. Vi har lagt os i... Prøv at filme ud på bålet, altså. Højre. Ingenting at sige. Man kan ikke se vildt meget her, men da vi har bålet kørende derude, vi har hængt vores håndklæder til tørre, underbukserne til tørre. Vi har lige fået tegnet noget inventor noget. Vi har lige fået tegnet lidt inventor, fordi det sagde de, at vi skulle. Jeg fandt lige den her historie her. I kan lige pause og læse. Fuck, det er fedt. Fuck, det er godt skrevet. 4 bøsser i regnen Fuck, man ligger dårligt i sådan en sovepose her. i 97. I kan bare høre Lukas brokser i bagagerummet. Der er alt muligt her. Bad Religion. Godnat. Vi skal have noget lys på geden. Okay, godmorgen alle sammen. Vi har sovet. Jeg har sovet fantastisk. Jeg har ikke vågnet en eneste gang i nat. Som den eneste. Så, ja, det er så også løgn. Jeg har vundet fucking mange gange. Men det er godt. Eskild, han sover stadigvæk. Hvor skal jeg pisse? Kan I ikke lige sige et eller andet, dreng, til Thomas? Men for helvede, altså. Fuck, hvor sover man dårligt i sådan en lortehytte her, altså.
Og så Asen, han har taget sovepose med til hele holdet, og så er han bare ikke informeret os om, at de alle sammen er 61 og soveposer. Så vi har haft pengene med mod soveposer, og så er de ikke lange nok. Men kom her. Prøv at se, Lukas. Det bliver jeg nødt til. Tæl nu begynder jeg at pisse. Jeg kan pisse til i morgen tidlig. Ej, hold dig. Ej, det er fucking klamt, når vi skal sidde der og spise. Ja, det skal for lige ikke. Du pisser det direkte på bænken, jo. Du skal ikke pisse på bænken. Nej, nu har jeg min pæk i den til. Nej, det er dejligt. I dag, drengene, de har fået kolde fødder, de tør ikke sejle til Fars Nappe alligevel. Nej, hold nu kæft, det er jo dig, der har sagt, at vi kan. De tør ikke sejle derop, fordi de gerne vil bade. Vi skal fordi der er nogen, der ikke gider at fucking bruge hele dagen på vores sejlpladser. Vi skal til camp, jeg ved ikke, hvad det hedder. Vi er til Borat, det eller andet med B, oppe i toppen. Vi skal igennem et enkelt åløb. 10 km nordpå, tror jeg det er. Vi skal helt op i toppen af Raslingen. Kom her. Jeg har lavet lidt... Det er havregrød. Tænd lidt bål. Det er sådan, som nogensinde har gjort det der. De andre, de gik kold igen efter 5 minutter. Så kunne de ikke holde til mere. Lasse, han er begyndt at snorke med det samme. Outdoor. Jeg har lavet havregrød. Jeg har spist havregrød. Jeg har fanget 2 fisk. Ses. Nej, ikke det kamera nu. Morgen. Nu er jeg vågnet. Jeg skal fucking have det grød nu her. Min outfit ser sådan her ud. Også støvler og underjohns. Lukas er sidst mand op. Ergo, at det er ham, der skal hoppe fra kanonen i dag. Han er sidst mand ud af shelteret, og sådan reglerne. Ja. Minus 5 outdoor point. Minus 5 outdoor point. Plus 5 til mig, fordi jeg var den første oppe. Jeg var op klokken 4 i nat. Plus 10 for at tænde bål, plus 10 for at lave læk. Men færdig video. Så gribbene har fået fat i morgenmaden. Ja, nu kommer vi det. Eskild, han skal have ketchup med brød. Man skal have fladbrød, mand. Fuck idiot. Har du givet ekstra for, at det smuldrer sådan der? Er det knækbrød? Det er nok fordi, der er ligget fuldkommen knækket sammen inden med en underlag eller... Jeg givet resten en skål her. Fuck, det ser godt ud egentlig. Du kan ikke æde alt det der havre. 2, kan jeg love dig. Det kan du ikke. Okay, vi vender tilbage, når Lukas han har ædt det hele. Er det en helt anden ting, Hej alle sammen. Vi sætter til sejls nu. Det er der, vi overnattede. Ja. Det var vel ikke den her vej, det er helt sikkert. Vi skal den vej der. Og så skal vi bare den vej i 8 kilometer. Vi ses. Vi har nu sejlet 30 kilometer fra morgenstunden. Vi er nået frem til første stop her. Vi er lidt under halvvejs ved den her store sten. Vi kalder den Store Sten. Vi holder lige pause her, fordi vi gerne vil se den her store sten og den her skrant her, vi skal op af nu. Og får lige en pilsner. Og får lige en øl og en råber. En råber? Vil du have en råber? Ja, jeg skal have en råber. Ja. Lad os komme op til Eskild. Du kan ikke komme derop. Hvorfor er vi alle sammen på tror jeg så? Tak for det. Det var... jeg var ikke til på skidtet der.
Det går nok flot, det her, dreng. Er den glat, den sten her? Jeg var ved lort. Det er sådan her lyd, når jeg skider. Tror jeg, vi kan finde... Tror jeg, vi kan finde bær? Hvad? Tror jeg, vi kan finde bær? Skal vi hoppe ud herfra? Skal du hoppe langt? Prøv at se alle de spindelvæv. Tror du, man går fra land her? Jeg tror godt, vi skal hoppe ud der. Og kan måske ramme noget. Der er en stor myretue herinde. Holy shit. Ja, sgu da. Hvis der sker et eller andet. Den her myretue for eksempel. Det ved jeg ikke. Ja, om der er myrer i på en myretue. Wow. Pretty cool. Så er vi så dag 41, hvor vi er på vej til Gibenappes far. Vi sejler forbi her nu. Kan I se det her, folkens? Gæring på her. Der. Jeg synes, det havde været godt til dig med sådan en opslagstavle, du lige har svejst på den stang der, så der havde kortet foran dig. Ja, det er den ø der. Så vi er på vej op nu til campingplads nummer 10, kan I se her. Bundet hinanden sammen. Filkesjøen. Vi har ikke bundet hinanden sammen. Vi sejler bare mega tæt. Det ræb her, det kan I ikke se. Jeg synes, det er drengeår. Det er ligesom cykelløb, det her. Det er det. Skal vi se, om der er fisk? Okay, alle sammen. Tjek lige, om der er fisk. Var der fisk? Ja. Ja. Han stak GoPro'et i vand. Så. Det er sgu meget lækkert sammen. Nemmer nok. YouTuber Lukas og Aslan. Peace out. Nu er vi så halvvejs i Norge. Snart Lapland. Vi snart er præcis. Vi holder pause på vandet, ja. Som I kan se. Vi skal have. Aslan. Prøv at slukke til kameraet der. Så skal vi skal have en rubber. Jeg skal lige opdatere. Ja, så Vi skal have en rubber. og så krydser vi grænsen til Lapland lige om lidt. Ja, Lapland, det er det, I kan se der. Yes, de tre Den båd der, han er finlander. Ja, og så den næste, han er Laplander. Ja. Altså, jeg tror, jeg ved, hvor vi er. Okay. Eskil, han har formået at se hvor på et kort. Aslan. Nej, hvor er det vildt. Ej, hvor er den fin. Nej, hvor er den fin. Vi skal have den op. Nej! Ej. Nej! Jeg siger, din fucking idiot! Nej! Det var ikke kast! Nej! Men det er lort. De har fucking skarpe tænder, dem der, så når vi skal afkrog. Var det en gede? Det var en gede, det er en lille gede. Nej, det var ikke en lille. Var det en gede? Nej, fucking gede! Nej, du har ikke fanget noget. Du har ikke fanget noget. Det har du ikke. Hvor er den henne? Hvad er fisken? Et kast! Jeg troede, jeg fangede bunden. Ja. Kom, jeg stod herfra. Hvis du, det er lort for at fange dem der jo. Jamen, det er jo fordi, den stod alt for at flytte min tilspænding. Hej igen vloggen. Vi er nu nået til Rusland. Er vi ikke her omkring? De andre, de er ved at tisse. Er det ikke der, hvor der står Vasternas, eller hvad der står? Jo. L7. Så skal jeg tælle terningerne, eller hvad? Nej, der står tal ud til venstre. Prøv at se det her kort, altså L7 der. Vi mangler lige 3-4 km den vej der. Der er strøm. Oh my god, vi har medvind.
Og med strøm. Ej, hvor er det lækkert. Det har vi slet ikke lagt mærke til før nu. Har vi også medstrøm? Hvad? Vi er også med, hvis vi er medvind, har vi også medstrøm. Ikke nødvendigvis. Jo. Og i en sø måske. Det er jo lækkert. Prøv at se, hvor hurtigt vi sejler egentlig, Eskild. Hvor hurtigt? Så siger hvis vi ikke roer, så er vi der om 2 måske. så ligger vi til at dø. Så ligger vi os til at dø. L7. Hvor skal vi hen? Hvorfor er der ikke nogen skilte? Nej, men det er der, vi er. Vi skal, ja, men... Vi skal op til 10, helt op til, skal vi se, vi skal op til Filkesjøen. Hvad er det? Så opad, ikke? Så 8, 9, K9 skal vi op til. Ikke? Kan du se det? K9 til Filkesjøen. Ja. Hvor er vi henne lige nu? Vi er på L7. L hvad? L7. 7? Ja, L7, altså på kortet. Ved Vesterviksnas. Ja, det er vi er. Er det ikke den der åbning, man ser der? Jo. Og så bliver den åben den vej. Ja. Og vi skal op til K9. Det er ikke K9, det er altså forkert. Nej. Jo, 9 det er altså en anden ende. Nå, vent, er det. Nå ja, K5. K5 skal vi til. Til Filkesjøen. Nej, det er inde midt i. Det, ja, okay, det er tæt på J5. Men det er den røde prik lige inde i K5. Prøv at se, prøv at se, hvor hurtigt vi sejler. Så er det ikke hurtigt. Når jeg tænker på, at det er den rigtige retning, så er jeg sgu da tilfreds. Så hvor meget mangler vi? Hvis vi er der, så er det en halvvej. Så det er 1 kilometer, 2 kilometer, 3 kilometer, 3,5 kilometer cirka, ikke? Mangler. Jeg tror ikke, vi skal gå. Hvis du kigger hernede, Eskild. Nej, her. Det er her. Der kan du se, der skulle meget gerne være å igennem. Og hvis vi skal gå, så er det 25 meter. 25 meter. Luk røven. Det gør vi. 777. Nå, vi er tilbage i vlog. De andre, de er ikke så outdoor længere efter det her. De er ved at være, efter en overnatning, der er de ved at tabe ud. Jeg har lige en idé. Har du nøgler på? Nej. Hvorfor? Hvad ved du? Nej, Eskild, det gør du ikke, det der. Eller på gol. Vi er nu ved at hive vores kano op af det her vandfald. De andre har parkeret deres. Så skal vi se, hvordan vi gør det her. Hop i? Ja. Jeg går herover, Eskild. Det er her, Eskild. Stik mig nu bare det ræb. Det kan vi sagtens, det kan vi sagtens. Nej, vi kan ikke. Det jeg er mest bekymret for, det er, at det der håndtagsræb der, det knækker. Kan du ikke gå tilbage og løfte bagenden lidt? Nej, bare løft bagenden. Gå tilbage på den flade sten og se, om du kan løfte bagenden.
Hopper derud. Og du får en plads i. Kan du... Ej, vi skulle have taget en åre med her. Går det? Hvad er det? Fuck, det er dringe det her. Hvad snakker du om? Det skulle da fucking fedt. Åh! Jeg er lige ved at blive en dame. Ej, der er en sten i vejen der. Kan du ikke skubbe den tilbage? Ja. Går det? Hvad? Oj! Fuck, vi er tæt på her, Eskild. Kom nu. Au, mit knæ. Au, for satan. Jeg tænkte... Jeg hopper på et andet sted. Ja. Ja. Er du klar? Nej. Eskild. Vil du med her? Nej. Hvad? Hvis jeg går derop, Eskild, så tror jeg, den begynder at sejle, og så hopper du i, okay? Vil du prøve det? Hvis jeg går op foran, så kommer vægten derned, og så tror jeg, vi begynder at sejle. Ja, jeg hopper der. Vent. Nej. Ja, okay, du kan komme i her nu, tror jeg. Jo. Det er jo bare forbi. Nej, hvor er det drenge! Her, giv mig en. Hvor er det godt! Vi går ned til, vi lægger land her. Jo, fordi vi skal hjælpe de andre. Det ved du godt. Hvad mener du? Lasse kan jo knap nok sejle den båd der. Vi spænder om. Jeg synes, at man kan komme ind her. Hej. Hvad siger du? Ikke nogen? Ikke nogen. Vi stiger ud. Det var tæt på. Hvordan kommer man ellers over?
Kedeligt. Vi sejler derhen. Nej, vi skal hjælpe de andre jo. Men han siger, der er en sti, der slutter der, din idiot. Okay. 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 Jeg har brugt meget til at sejle den vej tilbage. Ja, vi sejler den vej tilbage også. Er vi ingen af os blevet våde der? Ja. Har du ikke engang fået våde strømper? Nej. Okay, vildt. Jeg slog mit knæ. Filmer den stadigvæk? Den filmer stadigvæk. Hej alle sammen. Wow. Vi har lige lagt til her. Vi skal op nu. Her. Eskil er pisset i bukserne. Eskil er meget våd, men det er fint. Det perler af Lasses bukser. Perler af mine bukser. Vi har lige fanget en aborre herovre. Faktisk lidt sygt, vi ikke fik det på video. Hvorfor har du ikke fået, hvorfor de filmet det? Det ved jeg faktisk ikke. Det er fucking irriterende, når jeg endelig har fanget en fisk, så er de filmet. Ja, okay, lad Kom nu op med dig, mand! Jeg kaster din over væk. Bas ned. Nu op med dig, mand! Ja, det kan du bare gøre. Hvor mange huller har du lavet til det? Nej. Hvad laver du? Kom nu, Aslen! Jeg kan ikke... Prøv at høre, hvordan den siger. Jeg laver min marker. Ja tak, så er det opdateret og pak det kamera sammen. Karl, kom her. Hej! Sådan der alle sammen. Det er klar 20 over 3, Aslen. Velkommen tilbage her. Vi sætter i land nu. Vi har lige været inde hos de her søde børn her. Og deres forældre selvfølgelig. De gav os... Klokken er 20 over 3, når vi starter her. Den er 20 minutter over 3. Vi starter her. Og vores mål er... Ja, men de er nok også bedst. Det vil jeg også anbefale. Man skal have redningsvest på, hvis man er under 15. Ja, men det er også closed. Det er også Det er fordi, closed. vi ikke har noget til at sidde med. Vi er Det er dårligt rigtigt, man forberedt. skal altid gøre, hvad sine forældre gør. Ja, Vi er bare dumme og gør noget modsatt. det er fordi, vi ikke har vores forældre med. Som du kan se, så fik vi fik hjælp af jeres forældre. Vi hjalp ikke dem. Det er rigtigt. Og det er fordi, jeres for forældre, det. de ved lidt bedre, end vi gør. Hej hej. Hej hej, vi ses! Jo tak! Sejl, faktisk. Fuck, vi griner, hvis de havde hørt, vi havde en højtaler, men ikke noget. Kan vi tænde en taler der? Nej, vi kan ikke fucking finde en taler der. Fuck, jeg er træt. Nej, jeg er lidt skidt for det. Hvad? Jeg er noget træt af at stoppe. Nej, det er du ikke. Fuck, det var godt med sådan 4 roer der. Vi er så klar igen, efter vi Vi lige har er blevet været helt reddet. godt op til fars knappe, men vi har ikke bare klippet op til os. Men der var ikke noget frem på kameraen. Eskild. Jamen, jeg er ved at filme. Bas ned. Jeg er fucking ligeglad med det kamera. Altså, Nej, men hvor er du kedelig. Altså, du har intet overskud, Eskild. Det var det helt vildt, altså. Vi er nu nået her tilbage til, hvor vi satte den i vandet. Og vi skal lige vurdere, om vi kan sejle ned der. Jeg tror simpelthen, det bliver for farligt. Jeg tror altså, ikke livsfarligt, men for at lave hul i kanonen farligt. Eskild, han virker rimelig overbevist om, at man godt kan. Lad os se. Ja, altså en vores beslutning, det gør vi ikke. Vi ender med at lave hul i kanonen. Og det vil være pænt ad. Jeg holder bare lige pause, det skal vi komme tilbage. Oj, hvad var det? Det er en fisk. Hvad fuck? See you. Fisk på geden.
se om jeg kan gøre det her uden at... Vil du lige holde stangen? Undskyld, jeg gør hånden ved her. Please, ikke. Fin størrelse. Lidt mindre end din, men... Ja, min største almindelige. Det er fint. Jeg kan. Luk røven. Her, tag det her kamera her. Tag kameraet. Klar fast. Det var også det, jeg sagde til ham, men han vil gerne fisk. Ja, vi trækker op nu. Hvad laver du? Jeg fanger en anden fisk. Øj, Aslen. Øj. Der er bid. Morsliv. Så hiv til, så skal du kroge den. Nej, ikke nu. Jeg ved ikke, om den høj af. Eskild, vi skal Der er afsted. fisk på igen. Jamen, jeg gider ikke høre på de der. Vi fanger fisk et andet sted, Eskild. Jamen, sorry. Det var mig, der startede det. Ja, Eskild, jeg gider ikke høre på dem resten af turen. Vi bliver nødt til at gøre det nu. Eskild, det er nu. Hej, GoPro. Alle shelterne er optaget, så vi er på vej tilbage igen. Vi er nået til shelter 5. Jeg kan lige vise det her. Eller det er faktisk løgn, vi er nået til shelter 9. Ja, og det er fucking bullet, det går der. Så, vi sejlede herfra i morges, hele vejen op her til shelter 10. Så gik vi til shelter 11, de var begge to optaget. Nu har vi så sejlet hele vejen tilbage igen til nummer 9. Så derovre, der er optaget. Nu sejler vi lige hurtigt ind forbi nummer 5 herovre. Vi snakker om det mig, Og så råber vi ind og spørger om shelteret er ledigt. Og det er det nok ikke. Så vi er faktisk på vej tilbage til nummer 3 her. Så skal vi sejle rundt der. Hvis det er optaget, så bliver vi nødt til at sejle til nummer 2. Og hvis nummer 2 er optaget, nej, nummer 1 er optaget, så tager vi derfra. Ses. Fuck. Ej, hvor det er lækkert. Lukas, vil du lige opdatere? Nej, jeg synes faktisk, at nu er vi kommet i mål ved Gibbenappe, og det har været alt i alt en rigtig lang dag, men virkelig en fed dag. Ja. Og vi har fået nogle palodiler og noget her. Ser frem. Og vi ser rigtig meget frem til at pakke ud og komme ud og få det. Jeg vil gerne sige undskyld for min opfattelse på alle de andre videoer. Jeg har det faktisk virkelig godt nu. Jeg kan mærke, at min pande, den er først kommet ud. Ja, jeg har det godt min nu. råber Mario Hamburg. Har I stadig ondt i hovedet? Nej, overhovedet. Aslen? Nej. Fuck, hvor fedt! Jeg kan mærke, at jeg begynder. Nej, det gør jeg ikke. Nu skal jeg lige fange en fisk. Hej bloggen. Vi har spændt kano op. Vi har lige fanget 5 fisk. 4 fisk. Jeg skal spille det på sig selv, okay. Vi skal nu trække kanoerne 777. hyt hen til shelter nummer 3. Der er 2 shelter på den shelterplads. Vi håber, de er ledige. Hvis ikke de er ledige, så er vi ved til nummer 2. Der er ikke så meget at gøre. Så det er jo så nummer 1. Ja, okay. Lidt dårligt balancepunkt her, Eskild. Ja, det bliver fucking træt. Ikke? Det godt rykke. Ja. Hvorfor? Nej, hvorfor går jeg ikke? Du ikke bare soundboxen der. Så har vi fået dem på hjul her nu. Så går man bare sådan her med dem langs en sti. Eskild han trådte lige ned i vandet, da han lige skulle skifte fiskespot. Så han er våd fra helt op til knæet. Ikke så godt. Godt vi kun har 1 dag tilbage her, ud af de 30 vi har været afsted. Hvad? Ja, de 30 dage, vi har afsted. Ja, jeg siger, det er godt vi har 1 dag tilbage ud af de 30 vi har været afsted. Så går vi herinde i, jeg tror faktisk det er en forfold. Men ses. Hej alle sammen. Vi er på dag 68 nu. Der var faktisk et shelter her, men de andre var for vattede til at vente på det. Der var lige nogen, der sad og røg vandpip, og de gik først om en times tid, 2 timer. Og plus der var et shelter ved siden af, hvor der var nogle andre, der boede. Så de andre turde ikke bo her. Så vi ender bare med at tage hjem, højst sandsynligt nu, fordi alle andre shelters er booket. Vi tager hjem. Desværre.
Vi kommer igen næste år. Okay. Hej alle sammen. Ej! 36 dage, så kunne vi ikke mere. Ej, prøv at høre her. 36 timer. 36 timer. Ej, Tænd prøv at lige lys, tænd lige lys, så de kan se det. Ja. Drej. 2. 1, 2. Ja, vi har været rundt på alle 8 sheltre, der er på hele det lortested, vi er lige nu. Og alt var optaget. Små teenager, gamle røvhuller, alt. Alles var taget. Og vi har sejlet og sejlet. Jeg tror, vi har roet i hvert fald 20 km eller sådan noget. Og vi har Oprigtigt den her gang. Jeg tror ikke, det er målstoksfolk, de er rigtigt. Og vi har taget en voksenbeslutning om, at vi rodede tilbage til bilen, pakkede, satte ting på plads, kørte op, og nu har vi brugt 400 kroner på snacks. Vi er på vej på McDonald's, og vi tager hjem og sover. Hvad fanden skal vi gøre? Der er ikke noget sted at sove, men hey. Peace out. Så er vi hjemme. Vi takker af. Kom her. Ja, vi er nu landet på Pilemarksdal efter 38 dage i Vildmark. Lukas, hvad er det her? Hvad? Jamen det er fordi jeg kunne ikke ramme Det er jo kun halvdelen af chipsene, der er inde i din mund. Jeg tror, foden blev så hos tom. Nej, lægger en chips. Der er ikke en eneste grumme, mand, hjemme hos mig. Ej, hvor er det godt det her. Hvor er det lækkert at være hjemme. Nej, du pisser simpelthen ikke. Hvor fanden skal jeg pisse? Længere ude nu. Eskild, hvad siger du? Jeg kan ikke mere. Eskild her og sove hos Sverige. Jeg kan ikke mere. Hvad er det? Væk 24 timer, mand. Hvor man så faldt den kode der om. Ej, hold nu kæft. Altså, fordi jo, du kan ikke ligge med hovedet. Eskild, prøv at høre. Du kunne ligge på tværs bag sæderne, hvis det var det. Ej, tag lige handen af for Aslan bare sidde og køre hele vejen ud og sove. Ja, så er det eneste tid. Vi har været, vi mødtes her 36 timer siden, nu vil jeg så lige Vi har 36 timer siden på oppakning til næserne. Ej, det er ikke 36 timer. Det er det da. Det er mere. Det tror jeg sgu ikke, det er. Klokken er 10. Okay. Ja, tak. 2 timer. 38 timer siden. Ja. Ja, kom her. Det er det ikke. 39 timer siden. Nej. Jo. 39 timer skulle der til. Ja. 5 af dem er transport, vil jeg så sige. Prøv lige at, kan vi lige prøve at se her? Eskild, han har jo... Ja, Eskild han har blandet slik til turen. Eskild, han fik et stykke arbejde, han skulle blande til hele familien på turen hjem. Han har blandet det her i hele posen. Han har fået at blande en slags slik med den samme slags slik. Ja, det er, det er helt væk. Men tak for det, Eskild. Det er fandme godt arbejde. Det har reddet turen. I kan bare blande en strand til, ikke? Nå. Der er ikke nogen, der tykker det. I kan bare blande en parsløg. Normalt så er der en lygte, der tænder, når jeg åbner. Den lygte, den er så begravet. Kan du lige lidt frem? Nej, gå lige lidt frem og pis, tak. Eskild, Ikke op med bilen, vel? ud i haven. Tak. Ud i haven. Aslan, hvordan kan man stå og pisse? Jeg har lige stået i en... Altså, Den er koldt nu. Jeg vil gerne have lov til at være film mig på mig selv nu. Ja. Hvorfor har du Aslan han tager lige kameraet i hånden i morgen og tjekker lige ind med jer, men ellers ser vi tak for i dag. Kom her. Sidste opdatering. Jeg er på mit værelse. De andre, de er kørt hjem nu. Teams med besejret af overbookede shelter. Godnat kommer her. Med os.